Cara, você jogou de poucos. Altså vi hængte det hollandske flag, omvendt det var, at det Global Warcraft, det koncept fortæller os. Det er det svære med det danske svenske flag, men vi skal prøve at hænge flagene det anden vej rundt, så vi ligesom viser folkets modstand, folkets vilje. Og det er altså vi er Danmark, som Mette Gry også siger. Det er befolkningen, der er Danmark. Det er ikke systemet, der er Danmark. De er nærmest anti-Danmark, ligesom de er anti-Christ. It won't stop until you say stop. Dance, dance, dance til fri. Der er ingen bånd, der holder dig. Ingen slaveri. Dance, dance, dance. Jeg tror, hvis hun giv alt, du kan give. Så kommer hun tilbage og siger, det må du aldrig gøre igen. Jo, må jeg ikke. Ikke som de andre. Until you say stop. Hvad var det, han sagde? Overvågning giver frihed. Som tvang giver mere sundhed. Det er altid gift, de vil have, hvis vi slutter rundt. Hey Big Brother, vi ved det godt. Så stop forsøg på cover op. Vi har fået nok. Sådan der. Var god. Så vi fortsat skilte op og vi danser demofest. Fokus, fokus, party. Men der er ikke kommet så mange endnu. Så det hollandske flag omvendt, det har Global Rockout-konceptet bedt os om. Så står vi ude med det danske flag om, og så hygger vi os. Og lad os betyde for Aarhus i dag. Et minut. Du må gerne sige mere. At det er op til dig. Det er jo ikke sådan, at du tager. Men kom og sig noget til os og til dine meddanskere. Og andre lande. Men det bliver jo dansk, tænker jeg. Så. Hej alle sammen. Det handler om, sådan kort sagt, hvordan skal vi nå ud til de mennesker, der må tænke og mene noget andet, end det, som vi gør. Vi er jo ligesom forskellige inde i frihedskampen, både spirituelle og fritænkende, altså, hvad kan man sige, demokratiske mennesker, som går ind for et reelt demokrati. Jeg ved ikke, om man kan bruge det ord demokrati længere, fordi... Så lad os sige, nogen der i hvert fald tror på frihed, som... Altså, hvor F'et er stort. Men det, der undrer mig... Det kan godt undre mig rigtig meget over, hvorfor der er så mange, som ikke ser, eller som ønsker måske på nuværende tidspunkt at se det samme, som vi gør. Jeg kan i hvert fald fortælle, at energifeltet er til, at vi skal tage imod rigtig mange børn. Vi skal tage imod rigtig mange voksne, som får det svært. Bare det, vi selv har været igennem, både fysiske og psykiske smerter. Og der er ikke noget, man ikke kan tale om her. Eller noget, der er tabubelagt. Sådan skal det ikke være. Men for at sige til slut, jeg er rigtig stolt af det, vi selv formår. Og vi er samlet igen i frihedskampen. Vi har formået både lørdags og tirsdags at få lavet rigtig fede arrangementer. Men jeg vil bare sige, at jeg synes, det er rigtig svært at få mobiliseret danskerne, eller få danskerne til sådan overordnet set at sige, at vi samtykker ikke, we do not consent. Altså, få dem til at forstå, hvad det er for en alvor, vi står for. Hvad det er for nogle manglende rettigheder, vi har. Hvad det er for nogle misvisende ting, der ligger omkring både sundhedsplatformer og sundhedsrettigheder og sundhedsoplysninger for folk. Altså, vi er blevet så meget misledt. Især igennem de sidste 2 år, og også efter det. Men jeg er meget positiv over, hvad der sker i Holland, Italien. New Zealand er også kommet godt med. Store del af Tyskland og Frankrig, ved jeg. Hvad har vi ellers? Canada selvfølgelig, og store del af USA. Også på Østkysten, hvor store fly kører over nu. Det er spændende at se, hvad det er. Om der kommer noget frelse også til undsætning. Men... Når man får at sige til sidst her, jeg ved ikke, om det er en falsk tryghed, eller om det er den socialdemokratiske velfærdsstat, der gør, at så mange nægter at tage autoriteten hjem igen, om det er mangel på selvværd. Jeg har selv været der.
eller hvad er det, der gør, at man, at mor og far ikke far op i feltet, når det er, at man, hvad hedder det, man påskynder, man anbefaler børn ned til 5 år fucking at blive vaccineret, altså, eller man stikker en nanopartikler, sådan en javertus op i næsen på børnene, og ellers skal de ikke med op i skolen, og ellers bliver der lavet et A- og B-hold. Jeg troede, det hørte fortiden til. Det troede jeg virkelig, det gjorde. Ligesom folk med en anden hovedfarve eller en anden religion, eller at man så ikke kan være en del af samfundet. Det havde jeg håbet var en tid. En sækker blot. Ja. Ja. Så jeg håber bare, altså, kom ud og tal med os. Jeg tror, det sidste, jeg kan anbefale, det er, at vi i hvert fald mødes om ikke andet på midten. At folk, der måtte være mest uenige med os, at de altså tager den samtale, eller går den tur med os, eller sidder nede ved havnen på bænken, og bare taler med en af os, som er til at tale med. For man kan altid plante et sandkorn i folk. Der er nogle måder, hvordan man kan stille spørgsmål, og så møde folk det, hvor de er. Og det uanset om de er fra Danmark eller fra udlandet, der er mange mennesker, der du kan nå ud til. Og især dem fra udlandet, for eksempel også i Spanien, hvor politiet har været hårdere for dem, der er altså nemmere at nå ud, vil jeg påstå, til en derfra, eller fra de øvrige lande, ligesom vi talte med nogen fra Indien før, som godt kunne se mange af vores pointer. Også omkring Agenda 2030 og det her med mangel på rettigheder, selvom de foreskriver det og sådan noget, så er det ikke det, der sker i praksis. Så er der noget, der... Så er lovgivning og informationer tvistet. Men tak fordi du lyttede på mig. Tusind tak, Andreas. Det var skønt. Til græsdans. Så skal vi danse den der fra filmen Zorba, den der græske dans. Så danser vi Zorba. Den mest kendte græske dans i den mest kendte græske dans i hele Grækenland og altså det der film, som jeg ikke har set, det skal jeg lige indrømme, men der er jo bare flere, der hører, når jeg holder tale, men nå, men i hvert fald skal danse den der. Hvis vi hører musikken, så kender I den sikkert. Og så løber man skal op benet, op til knæet og ned igen, sådan 2 gange, og prøv at se, op og ned, ja. Jeg ser, hvad man skal danse, og til sidst går musikken rigtig hurtigt, og så kan man danse sådan en kædedans. Det er faktisk skide sjovt, det er noget, der samler mennesker rigtig meget, det her. Den her musik, jeg taler om, og så går den. Og lige med, så går det rigtig hurtigt. Yeah.
Vil jeg altid være mere hos dig. Stjernerne på himlen, sejler du med mig.